Men det er ikke uhyre. Kan du se? Det er de samme ting i mørket, som de er i lyset. Du har vist en god fantasi, Peter. Men ved du hvad? Jeg har noget til dig, der kan gøre dig tryg. Din helt egen natlampe. Nu behøver du ikke at være bange for mørket mere. Okay, godnat, Peter. Dårligt nyt, Peter. Stormen har fået strømmen til at gå. Hey, du skal ikke være bange. Vi skal ikke sidde i mørke. Jeg har min gode, gamle søspejder-lommelygte. Nå, det var da mærkeligt. Jeg plejer altid at have den lige her. Jeg ved, hvordan man klarer sådan en storm. Det bliver sjovt. Ligesom at være på camping. Ikke, Peter? Camping i stuen ville have været sjovt. Hvis bare Peter havde kunnet falde i søvn. Nej, vi har stadig ingen strøm, Peter. Ah? Ja, den sidste store storm gjorde, vi var uden strøm i 4 dage. Men du skal ikke være bange. Jeg ved, at min lommelygte er her et eller andet sted. Peter vidste, at han var nødt til at hente lommelygten, hvis han gerne ville sove i nat. Men tanken om at gå tilbage til hulen alene var alt for uhyggelig. Vil du gerne have resten af de valnødder? Bare spis. Peter havde lokket Hoppe ned til hulen. Nu skulle han bare have egerne til at gå med ind i hulen. Det var meget nemmere end forventet. Manden med den gule hat havde ret. Det eneste uhyggelige i mørket var i Peters fantasi. Undskyld. Jeg skræmte dig vel ikke, Peter? Gjorde jeg? Jeg kunne ikke nå hjem, inden det begyndte at regne, så derfor gik jeg herind. Og jeg fandt denne her. Vil du have den? Jeg har udforsket den her hule, siden jeg var dreng. Kom, så skal jeg vise dig rundt. Den aften var strømmen kommet igen. Men Peter ønskede næsten, at den stadig var væk. Og så, efter en dag med uhyggelige skygger og mange mærkelige lyde, fandt Peter ud af, at han aldrig havde følt sig så hjemme som lige netop der. I mørket.
Små aber kan sandelig fylde en hel del. Specielt, når de har mange ting. Godt. Det var det sidste, Peter. Peter? Hør nu, Peter. Tror du ikke, vi kan forære noget af alt det væk, i stedet for at opbevare det i kælderen? Vi får aldrig brug for noget af alt det her. Peter så sådan på det, at man hellere måtte gemme alt, for man vidste aldrig, hvornår man kunne få brug for det. Godt så. Lad os få det ned i kælderen. Der var ikke noget, Hunsen satte større pris på end en ryddelig forhal. Han ville bare ønske, at aben havde det på samme måde. Det må du undskylde, Hunsen. Er det det hele? Det er ikke engang halvdelen. Åh, det er dørklokken i nummer 301, der sidder fast igen. Bare rolig. Hunsen skal nok vise ned i kælderen. Det er fint. Peter, jeg går op og henter flere kasser. Du og Hunsen kan jo finde et sted at stille dem. Ja. Gå nu ikke ned uden at tage noget med. Hunsen besluttede at finde et sted, hvor Peters ting kunne stå. Det slog Hunsen, at det var første gang, han havde været alene i kælderen. Hvor blev den bold nu af? En god forhal hund kender ikke til frygt. Hvad er det, I venter på? Hvorfor bærer I ikke kasser ned i kælderen? Nå, jeg går op og henter nogle flere kasser. Peter var klar over, at et eller andet i kælderen havde skræmt Hunsen. Men han gad nok vide, hvad det var. Hunsen kunne ikke lade Peter gå ned i den kælder helt alene. Han var forhalhund, og det var hans job. Der var ikke noget at være bange for. En kælder var bare et rum fyldt med ragelse. Der var ikke noget at være bange for hernede. Lige bortset fra den uhyggelige lyd. Peter? Er der noget i vejen med jer? Slap af! Der må være et eller andet nede i kælderen, der skræmmer dem. Lad os alle sammen gå ned og se, hvad det er. Ja, jeg er altså nødt til at vente på ham, der skal lave dørklokken. Hunsen ville ønske, at det var ham, der skulle vente på elektrik.
Lørdagen var den bedste dag til at stå på molen og se på båden. Der var slæbebåde, speedbåde, gravhunde og gravhunde. Hey, det er jo Hunsen. Hunsen elskede alt ved sejlsport. Lyden af sejlene, når de fangede vinden. Hvordan dørmanden brugte vinden i sejlene til at få båden til at sejle hurtigere. Og hvordan afstanden blev større til det nærmeste rodehoved af en abe. Hey, jeg vidste ikke, at I var sejlere. Jo da. Hunsen er så vild med sejlsport, at jeg har sat en båd i hans vandskål. Nu kommer han til at tænke på sejlads, hver gang han drikker vand. Og det gør ham glad. Hvis I vil se nogle flotte sejlskibe, så skal I se programmet Piraterne fra Bredballe i aften. Alle udsendelser, der handlede om sejlskibe, var lige noget for Hunsen. Det er bare så godt. Den første gang, jeg så det, fik jeg lyst til at være sørøver. Da det nu var en sejlbåd, ville Peter da gerne levere vinden, så den kunne komme afsted. Lad os komme afsted, Peter. Søfartshistorisk Institut præsenterer Piraterne fra Bredballe. Wow! Hvad vil du sige til at sejle med sådan et skib, Hunsen? Ja, der var et skib, der ikke gik under, bare en abe pustede på det. SS Bredballe blev angrebet af den dristige pirat, Bastian med den sorte hat. Piratfartøj ud for bagbordstævn. Alle mand på posterne. Op i vinden, rorgænger. De skibe var bare så fornemme og flotte. Ville det ikke have været skønt at være kaptajn dengang? Det fornemmeste skib på de syv have var SS Storsnuden. De var under kommando af den verdensberømte kaptajn Hunsen. Der var ingen kaptajn, der var mere begavet, fornem eller storsnuden. Klart skib, kaptajn Hunsen, sir. Mange tak, sir. De ved godt, hvor glad jeg bliver for deres ros, sir. Kaptajn Hunsens besætning var altid disciplineret og effektiv. Ingen anden kunne få så meget ud af vinden som kaptajn Hunsen. Den største sømand i sejlskibenes historie. Men det blev ikke ved med at gå så glat. Der var kommet et nyt besætningsmedlem ombord, da de lossede i Karibien. Den nye første matros Peter var et rodehoved af en abekat med en syltetøjsmand. Men kaptajn Hunsen tog det med ophøjet ro. Han kastede aben i kasjotten, så skibet igen kunne være et mønster på orden. Nej, ikke i den træstamme. Peter var ked af, at han havde vækket det nervøse egern. Men nu skulle han altså videre.
Så fik han en idé. Det at spille død var ikke så tosset. Jeg fik lige et nyt opkald om uhyret. Det har lige skræmt kvæget på Rinkens gård. Ha! Men lad mig lige minde børnene om, at det her er bare for sjov. Det er jo kun et savnuhyr. Håber jeg da. Peter huskede på, at possummen godt kunne lide hans fiskemad. Så måske den boede i nærheden af vandet. Vaskebjørne måtte også være natdyr. Men hans possum så ikke ud til at være interesseret i at bo nær ved vandet. Medmindre han boede i en båd. Clint, jeg tror søuhyret er ved at stjæle vores båd. Måske boede possumens familie i byen. Peter løftede ham op, så han kunne være med til at holde udkig. Så husk, søuhyret er bare en gammel fiskerhistorie. Det findes jo slet ikke. Men nu kommer det altså. Det må være mindst 4 meter højt, og lige så frygteligt som en haj med en harpun. Det var efterhånden blevet ud på natten, men Peter havde stadig ikke fundet ud af, hvor possummen boede. Han fandt flere natdyr. Og også nogle dagdyr. Men han kunne ikke finde possummens hjem. Nu var han så træt, at han troede, der var possummer over det hele. Og det var der måske. Possumfamilien boede i et træ. Det er lidt sent at gå en tur. Det her har været noget af en aften. Folk, der har ringet ind om mystiske nattedyr. Peter havde også set natdyr. Bill havde ret. Der var mange af Men Bill tog fejl omkring det med hus og hjem. Lås dørene. Man kan aldrig vide, hvor uhyret dukker op næste gang. Der var ingen, der sov overhovedet. Godnat, Peter. Sov godt. Peter skulle nok sove godt. Men nu, hvor possummen ikke var der mere, fyldte han fuglehuset, så han kunne vågne til fuglesang. Godmorgen, Peter. Så står vi op. Hvad? Peter? Peter havde lært én ting til om natdyr. Små dyr, der holder sig vågne om natten, bliver nødt til at sove om dagen.